6 side 3. Opløs sammensatte tal. 12 skal vi opløse. Så det betyder, at vi skal finde to tal, som går op i 12. Det kunne være 2 gange 6, det giver 12. 2 er et primtal, så det flytter jeg ned. Så skal jeg finde ud af, er der to tal, der går op i 6? Det kunne for eksempel være 2 gange 3. Jeg tester lige 2 gange 2, det giver 4. 4 gange 3, det giver 12. Den er god nok. 20. Men lad os bare starte med 2, det var nemt. 2 gange 10, det giver 20. Totallet kan vi overføre. Finder to tal, der giver 5. Det kunne for eksempel være 2 gange 5. Er der flere af dem, der kan halveres? Nej, 2, 2 og 5, de er alle sammen primtal. Lad os lige teste efter. 2 gange 2, det giver 4. 4 gange 5, det giver 20. Den er god nok. 24. 2 gange et tal skal give 24. Det må være 2 gange 12. 2 flytter vi ned. Og så skal jeg finde to tal, der så giver 12. Det kunne jo være, det var 2 gange 6 for eksempel. 2 flytter jeg ned igen. 2 flytter jeg ned igen her. Og nu skal jeg finde to tal, som giver 6. Det kunne være 2 gange 3. 2 gange 2, det giver 4. 4 gange 2, det giver 8. Og 8 gange 3, det giver 24. Den er også rigtig. 28. Jamen lad os da bare starte med 2 gange 14 for eksempel. Totallet flytter vi ned. To tal, der giver 14, det kunne være, det var 2 gange 7. Igen er det primtal, der står for neden. 2 gange 2 giver 4. 2 gange 7. 4 gange 7, det giver 28. Prøv selv at regne de sidste to pyramider. Fortsæt med de her tal i dit glædehæfte, så du bliver rigtig god til at opløse sammensatte tal. Smukke primtal opgave 5. I boksen står der, primtallet 73.939.133 er et af talrækkens smukkeste tal overhovedet. Hvis man klipper et ciffer af bagfra hele tiden, får man disse tal, der også er primtal. Og så har de vist, at alle de her tal hernede er primtal. Du skal finde tocifrede smukke primtal. Og hvis jeg skal ind og finde en liste over nogle flotte primtal, så vil jeg gå på nettet og lige i Google skrive primtal. Og så er der faktisk en liste her med de første 10.000 første primtal. Det kan jeg lige gå ind på. Og så skal vi finde alle de tocifrede primtal, så det er jo de øverste her. Og har vi nogen, som er smukke, at hvis vi skærer det bagerste ciffer af, så bliver det ved med at være et primtal. Vi kan lige prøve at sige 13. Hvis vi tager 3-tallet væk, ja, så er det stadigvæk et primtal. 17. Hvis vi tager 7-tallet væk, så er det stadigvæk et primtal. 19. 9-tallet væk, jo, den er god nok. 23 og 29 duer også. 31, 37, 41 duer den til at være et smukt primtal. Hvis vi tager 1-tallet væk, så er 4 tilbage, så den er ikke god. Du skal altså bare skrive 4 primtal på de 4 streger.